Jeg sidder her med en grydeske. Det er lige det nemmeste sted at montere en mikrofon. Og så har jeg sjældent en grydeske i hånden. Er det en grydeske? Hedder det en grydeske? Men det er et køkkenredskab. Og det vi skal i dag, det er, Louis er jo hårdt skadet med hendes knæ. Hun er blevet opereret, og jeg sidder jo her med en diskus i nakken og en forstuet hånd, der lige knap nok kan bære en grydeske. Men chips, det kan vi finde ud af. Det kan godt være, at vi ikke kan redigere sådan sindssygt meget, men vi kan finde ud af chips. Og de skulle være udkommet i dag. Ja. Så vi er meget spændt på, hvad vi lige skal starte med her. Men jeg tænker, skal vi ikke starte med Anders Hemmingsen? Starter du med den? Åbner den. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg gjorde. Det kan noget. Lad os lige se, hvad er det for en... Jeg snakker til den der. Stikflæsk og sour cream. Wow. Okay, den er jeg spændt på. Tak skal du have. Og vi kører lige lidt ASMR her samtidig. Skål i chips. Jeg var ved at spise. Det kunne seriøst godt være min nye favorittips, det her. Jeg tror, jeg sad også lige med en følelse af, jeg gad virkelig godt, at der var mere krydderi på. Fordi den var så god, at man bare har lyst til... Mere. En mere i hvert fald, lige her til at starte med. Den er sindssyg. Godt gået. Godt gået, Anders. Vi kan ikke spise hele posen, og så prøve en af de andre, kan vi? Vi voterer lige, om det er det, vi skal, og så vender vi lige hurtigt tilbage. Vi går lige videre, fordi det kan være, at vi cirkulerer. Vi kommer tilbage, fordi så vi ender med at have en etter, en toer og en treer. Og så tænker jeg, at nu tager vi jasmin og mika. Jeg tror, det er sådan en type chips. Altså, du ved, chips-typen. Det er en, du rigtig godt kan lide. Ja, det er de der lidt puffy nogen. Ja, dem der også har de der grillede party mix. Men det hedder grillet kylling. Ja. Jeg er ikke lige så imponeret af duften. Nej. Men chips. Skål. Det er tydeligt, det her det er lavet til deres hund. Hvad at hunden hedder? Skriv det ned i kommentarfeltet. Jeg tror, det er Baloo, eller sådan. Jeg kan ikke lige skrive det ned i kommentarfeltet. Fordi de er alt for små. Nej, sådan, ja. De er ikke så store. Nej, det er sådan noget, du lige kan give til en godbid til en hund. Men man vil gerne have en håndfuld af dem. Altså dem her synes jeg jo ikke smager af så meget. Nej, der synes jeg også, at de kunne godt have haft mere krydderi, fordi de smager godt. Majs og kartoffelchips. Ja. Okay. Skal vi prøve at smage, hvor man har mere end én? Fordi jeg tror, det er det, der gør det. Ja. Det er godt noget, jeg kunne forestå. What did you say? Louis tjekker lige næringsindhold. Hvor er den skidt? Mange protein er der til. Den er lige så skidt som alle andre tips. Okay, så Baloo bliver tyk af det. Jeg tror, den hedder Baloo. Gør den ikke det? Står der det? Nej. Det er kun jasmin og mika, men det er jo hunden, man ser. Det er lidt ærgerligt. Så tager vi den kære Morten. Ham har du jo, jeg skulle til at sige, ham har du smagt før. Det kommer til at være ubehageligt, så det klipper vi ud. Men ham har du jo også mødt før. Rigtig flink fyr. Kan hans tips noget, som Anders Hemmingsen ikke kan? Altså, det er jo chili mayo. Elsker chili mayo. Det er en ting. Og indtil videre, der har jeg det sådan, at jeg lægger Anders Hemmingsen op på en første plads, og så kommer Jasmin og Mika lige efter. Ja. Lige efter, ikke langt efter. Og det er dumt at sige, fordi der er kun to. Nu åbner vi. Ej, den dufter også godt. Den minder måske lidt om de der tomatsmags. Ja, det gør de faktisk. De der, vi godt kan lide, de firkantede. Det er Ohoy-chips, det her. Skal vi præsentere det? Prøv at lukke til den her. Okay. Prøv at se den. Rigtig, rigtig fint. Men prøv at lukke. Prøv at tage den. Okay. Den kunne godt have haft en snært mere af chili-delen, synes jeg. Men, og samtidig, så kan man godt mærke det nu. Den kommer lige så snigende. Den kommer snigende. Jeg tror, når man spiser mere end to, så bliver den stærk. Vi prøver. Mm.
Ja, hvad vil jeg være der? Er den bedre end Anders Hemmingsens? Altså, jeg vil helt klart sige, at Anders Hemmingsen er nummer et. Det er den altså. Den er simpelthen så imponeret over. Ja. Og lige nu, efter at have spist Morten Mønsters chip, det er selvfølgelig en anden ting, jeg tror, man er nødt til at vurdere, det er, hvordan smager chipsen, efter du har smagt den anden chips? Det kan jeg huske, at den sidste chips battle, der nåede jeg ikke at se en video, fordi jeg optog. Da jeg så skal redigere den, så kunne jeg se, at jeg sad sådan her hele vejen igennem. For der var ingen lyd på, og så tænkte jeg, så bliver den lidt røvsyg. Der kan nemlig også huske, at man kom igennem nogle forskellige smagsnuancer. Og den her, den er altså noget lige nu efter Morten Mønsters. Men den er jo så vanvittig, den her chips. Vi er nødt til at lige prøve en Mortens, og så en Jasmins lige efter. For at se, om Mortens Ohoy chips er en katalysator. Katalysator er bare et smart ord for en booster. Der var lige et eller andet ekstra over den her gang. Den gjorde ikke noget der. Det gjorde den ikke. Jeg beklager så meget, Jasmin og Mikael. Jeg tror, det er en dejlig chips, men den... Den kunne godt have haft mere smag. Den kan bare ikke så meget som den her. Altså, den her, den bringer mig også tilbage til mit barndomshjem. Stikflæsk? Nå, jeg troede... Tror du måske både med Anders Hemmingsen eller sådan noget? Nej. Så vi siger en etter. Mm-hmm. En uden tvivl etter. Og jeg vil sige, hvis I kigger på proteinindholdet, så får I flest proteiner i de her to. Vigtigt. Det er meget, meget vigtigt. Det kan jeg godt se. Men hvis I går op i fedtindholdet, så skal I vælge den her, for der er mindst fedt i. Ja. Betyder det så, at der er mere sukker i den? Fordi det er faktisk det, man skal passe på med, og ikke fedt. Vigtigst, at vi kan få det protein, så kommer fedt. Ja, så kommer der er lidt mere sukker i den her. Okay. Og det er det, vi går op i lige nu, åbenbart. Ja, vi er gået fra, at nu er smagen lige ligegyldigt, nu går vi op i, hvor der er mest sukker. Men det er da sådan noget, jeg synes, det kigger man da også på. Jamen, det synes jeg da også, man skal. Men vi er enige. Vi er 100% enige. Vinderen er... Og så lægger vi lige den her over, så vi kan finde ud af, hvad fanden der er på anden pladsen. Det er den her. Vi skal lige smage dem først, inden vi bare lige ser det andet. Vi skal bare lige have luft, og så smager vi. Okay. Så vi smager lige sådan en her. To. Tre. Tre. Du har kun en. Lad os sige, at vi er nede ved din mor og far, og der er et selskab, og man står og snakker med hinanden osv. Man ikke skal sidde og tænke over, ej, det er en fantastisk smag, men bare volume. Ja, samtidig så er den god. Så er Jasmin og Mikas rigtig god, fordi den smager altså godt, og det er en herlig chip. Det er den altså. Min favorit chip, og dem er der ikke nogen af i den her gang i chip battle, men min favorit chip, det er jo snack chipsen, de der firkantede nogen. Og dem er der ikke nogen af den her gang, hvilket... Sover mig meget, men ja, lad os prøve en gang til. Nej, den vinder altså. Altså, den vinder anden pladsen. Så vi sætter dem op sådan her. Ja? Jo. Ja, det er sådan, det bliver. Det går vi ind i Raider. Det går vi ind i Raider. Så holder du den her, så kan du få lov til at spise de to sidste. Nej! Nej, du må ikke tage den gode.